Gør det igen. Hold. Er du med? Her. Alle sammen. Ja, ja. Lad os filme, de slås. Attack! Det har jeg aldrig set før. De angribes, de ser, hvad der han fører i flokken. Oh my god, mand. Der kigger. Nå, du ved, der er kamera på, hva'? Har du en kommentar? Åbenbart ikke. De prøver at se, hvem der er hanføreren i flokken. Det spyttede lige. Kom her.